Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har jo gang i strikkepindene hele tiden, og jeg finder faktisk også nogle nye måder at gøre tingene på hen ad vejen. Ikke sikkert, det er nyt ude i hele verden, men i hvert fald er det nyt for mig. Jeg har lige været ved at strikke en bluse her, hvor jeg skal have en meget skrå skulder og skulle have det syet sammen. Og der synes jeg tit, det kan være udfordring, at når man lukker af på en skrå skulder, hvor man skal lukke af med nogle masker her, jamen så får man sådan en savtakket kant. Og ved at lave en lille smule om i sine normale aflukninger, så kan man få en meget mere diagonal og ikke så takket kant. Og det samme gælder, hvis man har ærmerundingerne her, hvor man lukker af for 3, 2 og 1 og 1. Jamen det bliver sådan lidt takket for hver aflukning. Og det kan blive meget mere smidigt og runding i ærmegabene. Nu skal I prøve at se, hvordan. Hvis jeg på mit lille strikketøj her skulle lukke af til en skulder, og det skulle jeg gøre over 6 masker 3 gange, så gør jeg simpelthen det, at jeg tager min yderste maske løs af, ligesom jeg skulle strikke den ret, og så lukker jeg af på helt almindelig vis. Her lukker jeg lige 6 masker af, og jeg lukker jo af ved, at jeg strikker en ret, og jeg løfter den foregående maske over. Så strikker jeg min pind færdig. Sådan her, og vender og strikker vrang tilbage. I det her tilfælde er det glat strik. Men hvad type strik det er, I strikker, er sådan set ligegyldigt, for aflukningen gøres på samme måde. Sådan her. Så er jeg klar til at lukke de næste masker af. Og igen er det vigtigt, at jeg tager den første maske løs af, ligesom jeg skal strikke den ret. Den bliver altså ikke strikket. Og det er det, der gør den store forskel. At masken bliver taget løs af, og så strikker jeg en ret og trækker den løse maske over og fortsætter min aflukning på den måde. Men det, at den første maske ikke bliver strikket, det er det, der giver den store forskel her. Her er den første maske strikket ret, og man lukker af. Og her er den første maske taget løs af, og man lukker af. Og det gør simpelthen det, at pindeforskellen jo ikke bliver så stor imellem aflukningerne, og man får en mere lige diagonal linje. Så det er super enkelt. Man giver altså en blidere overgang imellem aflukningerne, og det kommer til at give en nemmere sammensyning, når for eksempel skuldersømmene skal syes sammen. Ret pinden hen og vrang tilbage. Ups. Og her på vrangpinden strikker jeg den sidste maske. Og så er jeg klar til at tage den løs af, ligesom jeg skal strikke den ret. Og så lukker jeg af. Og det er på den måde, jeg får en mere glidende overgang mellem aflukningerne på hver pind. Så jeg får ikke de her høje trapper imellem aflukningen. Jeg får en meget mere lige linje. Helt tydeligt her, hvor vi har de små trapper for mellem hver aflukning. Så det er bare et lille fif til, hvordan du kan få nogle fine aflukninger i rundinger, halsrundinger og skuldersøm. Rigtig god fornøjelse.